Så der er TikTok eller YouTube. I dag, der skal jeg simpelthen teste parfumer. Så ja, den første, den hedder P, eller 9P Home. Den ser sådan her ud, kan I få her. Yes, det er en rigtig god på parfume. Jeg tænker, vi sprayer ned i en pose. Ej, der kom her meget på min hånd. Her er det min fars parfumer. Jeg har ikke lugtet tinglyst. Bøj for helvede. Altså, hvis man er til den, så kommer man sådan, det er mig der. Det næste, det er falken, eller fuglen. Den er næsten tom. Det er meget med radaren færre, ikke? Fuck, hvor nederen. Nå, den er faktisk god. Den vil faktisk give en 9 ud af 10. Den vil lige igen af staten. Den her en 8. Det er faktisk en 9. Så den rører i toplist. Men jeg tænker, vi kan prøve den her. Den ser, eller hvad? Den er halvt fuldt værd. Lige sikker. Den ramte ikke mig. Så jeg lige kører i luften efter 10. Jeg svæver ikke. Og hvis I ser den her på nogle marked køb, ikke? Og tror ikke engang, den var så dyr. Det er faktisk min. Ja. Nu i hvert fald. Nu skal vi simpelthen prøve en David Beckham parfume. Den er helt ny. Jeg har bare gemt æsk op. Det var min ting, jeg vil spraye ned i æsk. Så det er klart, kom nu for helvede. Yes, det er bare en sejr. Den er bedre end den 100 ud af 10. Ja, men det var i hvert fald min rating for